Lige nu tror jeg, at det største problem ved det faglige fællesskab, det er, at det faglige fællesskab ikke rigtigt er det, der er i fokus, når man møder sin fagforening første gang. Når man er ude på uddannelsesinstitutionerne, så er det første møde med en fagforening rigtig tit, at der står nogle sælgere og tilbyder en gratis bolcher og billige forsikringer. Og det er ikke, fordi der er noget galt med hverken gratis bolcher eller billige forsikringer, men det har bare ikke nødvendigvis særlig meget med et fagligt fællesskab at gøre. Det betyder lidt, at det her faglige fællesskab bliver sat i baggrunden, og noget, man måske skal lære lidt efter, man har meldt sig ind. Det er i hvert fald ikke det, som er i fokus, når man møder sin fagforening første gang. Jeg synes, det er sindssygt uigennemskueligt, hvad medlemmernes rolle er i rigtig mange af de her organisationer. Jeg vil gerne vide, hvordan kan jeg være med? Må jeg være med? Hvad skal jeg gøre? Hvor skal jeg melde mig for at få lov til at være en del, aktiv del af det her fællesskab? Jeg tror, at I skal begynde at sætte det faglige fællesskab i fokus, ikke kun når I snakker om det, men også når I handler. Når I præsenterer nye unge medlemmer for fagforeningen, så skal det være med fokus på de muligheder, der ligger i et fællesskab. Så skal det være med fokus på de politiske kampe, som vi faktisk godt kan vinde, hvis vi står sammen. Det skal være med fokus på, at det her fællesskab er vejen til et bedre arbejdsliv for os alle sammen.